Yeah. There is a croc. You see a croc? Yeah, he's coming. Yeah, big ones. Look, he's coming. You see him? Yeah. Big girls. Uh-oh, there's some stuff though. He's gonna eat one. I'm not watching. Oh, you don't want to stay for too long. Well, I think it's too late. There's still some stuck in there that he's going to get right now. Oh, yeah. He's drinking. Oh, there's one here. Oh, he just got out of the water. Hold on. I'll just float down somewhere. No dinner for you guys. Wild at least now. Ich habe gesehen, wie sie haben jetzt Kick auf der Ring. Ja, jeg savnede i 3 år. What's that mountain range in the distance? We call them Kuka Hill. So those are the Kuka Hills. And then looking further to the right, way in the distance, past the hill that we see, beyond it, you can see like a little bit of the mountain. That's where Clans Camp is. So Clans is just beyond that mountain, and also there is a local Maasai village called Ololosofuan. Lina, let's go. Jeg kan da tage den med hurtigt, det er meget godt.
Jeg kigger lige efter den hyæne og se. Vi prøver at se, om der sker noget dernede. Der sker ikke en skid. Vi har siddet her hvor lang tid nu? En time? Vi kan også prøve os. Det er ved at være lidt. Nu keder jeg. Vi så det jo på. Her går jeg sjovt til gaming. Welcome to Tanzania. Du skal ikke snakke engelsk, så kan alle forstå dig. Velkommen til Tanzania. Korpbrøllupstur dag. Lørdag til søndag, sådan som mandag, mandag til tirsdag. Er det torsdag? Dag 5. Det er stadig mere tid tilbage, end vi har været her. Så det er jo faktisk det er lidt vildt, når man tænker at opleve. Men vi sidder her i Sanketti. Og jeg er faktisk midt i Sanketti. Nordlig del af Sanketti. Har set Crossings. Wildebeest. Har sovet med Wildebeest i telt. Næsten i teltet, men de var på en anden side af duen. Og så mange løber, både i Masamara og Sangeti. Og så sidder vi for god mad. Og jeg er bare og så til Sarni. Meget taknemmelig for, at vi er her i det gode selskab med alle amerikanerne. Go Europe. Go Europe. Nu er det. Og vi havde en af de der små søde zebraer stående foran vores telt i går og i nat. Just on the side of the bush. What's my boy? Side of the sea. Ah, yeah.
Nu kører vi. Velkommen til, velkommen til hvad er det, du hedder? Sangeti. Velkommen til... Boma. Boma. Welcome to the Boma. Ja, vi. Can I take it? Are you take the gin and tonic? Og apparently, så skal vi spise ude i dag. Du kan i hvert fald ikke sige, at vi Du må snakke tydeligt, fordi det er meget nok. Så er der lige før en flystrinelse. Hej Kasper. Vi har set det. Ikke nogen honey badger. Ikke nogen gæmper. Det var en intern joke, så... Velkommen til Sangeti. Sidste op. Vi har endelig været søndag, første søndag. Og vi må bare sige, det får man først, når det ikke regner mere, det her. De her og jeg kan fortælle, at man er god, fordi det var derfor, jeg lavede sådan en, der fordi jeg sad blusset. Det er faktisk, det er faktisk for at være vågelig. Det er den tredje ambion, her, vi har haft. Anden, ikke? Igennem tiderne. Nå, ja. Og vi har altid været glade for mad. Jeg er næsten bekymret for, at nu skal vi til et sted, som faktisk reklamerer sig for at være lidt opskæle-agtigt eller andet ting. Og så er wasai. At de faktisk falder lidt igennem. For de har vinkælder og alt sådan det. Det tror jeg ikke, de gør. Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg bliver lidt i andre. Det er sådan, hvor. Har man lagt mærke til én ting, man gør specifikt? Og Rikke, jeg har mange mærkelige ting. Så er det næste gang, så er det den stik, man kommer med, eller den, uden at man har sagt noget, så er det lavet på den måde, man gerne vil have det. Ja. Det må jeg sige, det er sgu mange steder i Europa, man ikke fatter det. Det er rigtigt. Så det han er observant. Jeg må da huske, at jeg skulle have Syrah i dag. Han kunne huske, at du fik den i forgårs. I din forældres vinders. Han kunne huske, at du fik den i forgårs. Det er det. Det synes jeg altså, det er rimelig hardcore. Har vi Boma? Har vi kongen, der står derovre i teltet? Vi har en, vores egen lille lygte. Og stjernehimmelen, hvis vi så sidder de andre der rundt omkring. Det så vi gør. Hvor bliver de andre hen, er de derhen? Jeg har brug bare igen her sex, så derfor er vi her, med de er tæt ved siden af os. Oh my god, og så er det, de gør det, mens vi er der. Ja, det er jeg. Kan du lade lidt frem, så jeg kan se dig? Jeg kunne se dine tænder. Velkommen til Afrika. Elsker du at fortælle? Elsker. Jeg elsker også dig. Nu har vi været på to ud af vores fire lejre, og ud af de fem steder, vi skal. Og det var næsten, så stressende. Vi er næsten halvvejs. Nu skal vi slappe af. Åh, nej, for han sagde, at vi skulle starte klokken 7 i morges, eller 8 i morges, for inden vi lige skulle altså bare indløbe for dagen klokken 10. No way. Det lader os så godt. Hej. Godmorgen. Hej, stadig Tintin Hård. Godmorgen i teltet. Godmorgen uden for teltet. Hvordan går det? Det går godt. Jeg sidder her på min terrasse. Mm. Endelig har vi fået en afslappningsdag, for nu er vi besluttet, at vi ikke vil morgen til far indflyde. Vil det ikke lige tage de der to timer, vi lige kunne nå? Det var noget, der var for at finde leoparden. Ja, han ville godt vise os leoparden. Jeg vidste, at nogen af dem var han. Men der måtte vi bare prioritere parforholdet. Det lød godt. Det lød godt. Jeg ved ikke, at jeg er god i mine sutter, så jeg kan ikke lige filme teltet udefra. Men, selvfølgelig kan du det. Kan jeg det? Og jeg skal selvfølgelig ikke rigtig bruge meget mere. Vi skal nemlig videre i dag til nogle gode krattere. Hør lydene. Er det ikke hyggeligt? De
sidder der derhenne i teltet nu? De der. De er bare over. De har så også åbne vinduer. Nå, ja, hvorfor ikke? De har givet amerikansk-italienske par der. Det er de går helt af. Det ved vi da ikke, om de gør. Jeg troede, det var knur, hvis jeg havde gået og det. Det passer ikke. Det har været meget stille. Ja, hun er 100 uge. Så, det er vores video, det her. Ja, vi har det sjovt. Ja. Nu vil jeg gå ud og tage mit bubble shower. Vil du også? Vil du med? Fordi det er et she and her. Det er sådan en bucket shower. Jeg skal lige en ting først. Nå. Okay, det er altså problematisk her, for der er jo ikke nogen døre. Så jeg skal jo ikke sidde herude, eller så skal jeg gå ud i mit bucket shower imens. Så du må selv vælge. Det kan være til at det tager. Nå, men det tror jeg ikke, vi vil diskutere her. Hej, hej. Er det varmt? Det er årets hot. Nej, er det? Det er dejligt varmt.